Ja, så har vi fået kaffe. Eller nogen er ved stadigvæk. Og børn, de leger i have. Og Maja, hun tager bælter. Hej, de ender. Gå ind. Mange tak for en fin blomst. Den var jo nok flot. Ja. Og stor. Og vi blev ked af at høre, til I kom af hertil. Vi håber, at Gwen snart får det godt igen, så I kan komme ud og rejse igen. For at begynde ved begyndelsen, der lever vi jo lykkeligt, kan I nok se, hvor de billede der, og ude i Vistrup. Vi gik jo i skole sammen. Karen, hun var den største, og hende skulle vi gøre ligesom Karen, hun altid gjorde. Så hvis vi gjorde sådan, så gik det jo godt nok. Men vi havde det godt sammen. Vi var tre generationer i stuehus der, så hvis det smagte godt den ene sted, så kunne vi gå ned til bedstemor og se, om det smagte godt den anden sted. Sådan lever vi lykkelige indtil det sådan kom uro i familien. Ja, og det hjælpte mig i vejen. Det kan du selv om. Det kan godt ske. Men vi har sat attendo nogle af de ting, som sådan sker for os, og vi har sker sammen med os alle sammen i den tid der. Og der kunne jeg jo sådan lige tage noget frem en gang. Karen og mig, vi var nede i is. Karen, vi var nede ved en lille mærkegrav, og så faldt du, og så slog du hold i dit knæ. Ja, og så kom hun hjem i køkkenet, og så sad hun i køkkenstol, og hun græd. Og jeg var altså ret gammel dengang. Jeg synes godt nok, det var synd for hende. Men det var nok også betegnende, at du var Karen, der var den store. Det var hende, der altid trøstede mig, hvis der var noget. Og omsorg har hun altid haft for os alle sammen, som I ved. Og hun var jo en stor, hun var 7 år ældre end mig. Jeg kan huske en eneste gang, at vi har leget med dukker sammen. Og det var sjovt. Men ellers så var hun jo den der vores kønne store søster med de der lange mørke flætninger, og så som har noget misundeligt på hende for. Men så blev hun jo stor og blev konfirmeret, og så røg flætningerne. Ja, og så kom Olav. Ja, det var dengang Karen, hun blev konfirmeret. Der var godt nok 5 sønner oppe ved nabo der, men det var Olav, der kom ned og tjente ved far, og hvad så mere? Olav? Hvad? Da jeg midt på toppen, der spurgte Karen, hvad er hans far og mig blev november, at det var godt. Hvorfor vil du blive? Jeg spurgte, om jeg blev. Nå. Om jeg ville blive. Nej. Jeg blev alt for at spørge højskole. Men som sagt, så har Olav og Karl nævnt, det var dengang Karen, hun kom ud af skole og så videre. Så Thank you.
Rusland og Bergen til tak, fordi I kom alle sammen. Har I nu været der, så har vi jo gået sammen fest rundt om os. Vi har ønsket, at det skulle være folkelige og festlige og fornøjelige. Og det synes vi i hvert fald til, at det er. I hvert fald her, vi bor der. Fremme det her, det er også så dagligt lidt. Nu har vi været på Hundsvig, der er en rigtig fin vejr. Det kunne ikke være. Det kunne ikke være bedre, hvis vi skulle vælge. Så vil vi gerne sige tak for pyntningen, både af i Brørup og hernede i Folkebrug. Det er fint begge steder. Det er ikke lige gang, men det er fint begge steder. Og så vil vi også gerne sige tak for en gave, vi faktisk vi har jo rigtig set endnu. Og tak for hjælp til store og små. Og tak for underholdning og gode år, og I har stået til os og gjort for os. Just send some ignore.